Jeg står her med Fusion C3 Plus cykel t-shirt, der er vores bud på den ultimative træningscykel t-shirt. Som det er med alle andre af Fusion C3 Plus produkter, så har man her valgt at have ekstremt stor fokus på at bruge materiale, der er slidstærkt og som kan tåle nogle tæsk fra træning, men også fra gentagende vask, kan man sige. Således at det holder pasform, og det holder den her gode kompression, som der er i materialerne, så det bliver ved med at sidde godt vask efter vask efter vask. Man har ligesom i SLI-jerseyen valgt at differentiere panelet, således at man bagtil har et længere panel i forhold til fronten, så når man sidder ude på sin cykel, og man sidder helt nede i AV-position, eller bare lidt foroverbøjet på sin roadbike, jamen så er man stadigvæk skærmet godt af bagtil. Den kommer med sine velkendte 3 lommer. Man har i C3 Plus t-shirten valgt at anlægge en reflekskant i toppen, således hvis man er ude på de lidt senere aftenture om sommeren, jamen så kan man stadigvæk blive set af bilisterne, både i form af reflekskanten her, men også i form af det logo, der er i Fusion, som også er lavet i det refleksivt materiale. Man har ligesom i SLI-jerseyen valgt at anlægge en gelkant i bunden, således at den sidder ekstremt godt under hele turen. C3 Plus jerseyen er ligesom alle andre fusionsprodukter økocertificeret, hvilket betyder, at der ikke er nogen skadelige kemikalier heri.